Velkommen til Lydavisen for perioden den 9. januar til og med den 15. januar 2012. Der bliver læst for Sydkysten uge 2 den 11. januar 2012 og Sydkysten fredag den 13. januar weekend. Oplæst af Bo Dalum. Kommunale informationer. Ledige job i Ishøj Kommune. Trækronerne søger 2 pædagoger. Omsorgscenter Kærbo søger rengøringsassistent. Se jobopslagene og læs den fulde annoncetekst på www.ishoy.dk. Ishøj Bibliotek, det sker i den kommende tid. Mandagskaffe for børn, forældre og bedsteforældre på barsel 16. januar kl. 10-12 og mandage fremover. Få hjælp til lektierne hver mandag og torsdag 16. januar kl. 16-17.30 med fokus på matematikhjælp. 19. januar kl. 16-18 for alle børn i folkeskolen. Bydelsmøder på biblioteket 16. januar kl. 16.30-18.30 og mandag fremover. Læsekredsen mødes på biblioteket 17. januar kl. 15 og kl. 19. Sif Holst stabil blodsukker overskud i hverdagen 18. januar kl. 19. Billetpris 25 kr. Inklusiv smagsprøver. Warhammer, figurer og spil med Games Workshop 21. januar kl. 10-15 for børn, unge og deres forældre. Gratis billetter. Ishøj Kultur Café uge 3. Arrangementer 18. januar kl. 13.30. Tilmelding og betaling hos arrangøren. Foredrag Glemmer du, så husker jeg i Krønikens fodspor af Niels Johansen. Arrangør AUF Vestegnen. 19. januar kl. 18. Pris 250 kr. 200 kr. Inklusive mad. Aftenmatiné med The Rocking Ghosts. Arrangører. Ældre i bevægelse. 20. januar kl. 19.30. Pris 250 kr. 125 kr. Teater med international komik, musik og artisteri. Paul, Morako og Olé. 22. januar kl. 13. Jazz med Hugo Rasmussen og Tom McEwan Band. Biografen til og med den 18. januar. Forbudt kærlighed. Premierefilm kl. 16.30 og kl. 19. Happy Feet 2 kl. 16 med dansk tale. Sherlock Holmes 2 kl. 19.15. Fra 19. januar. J. Edgar. Premiere kl. 19 og 19.20. Januar også kl. 16. 21. januar også kl. 13. Kunstudstilling. Børneholdet i billedkunst på Ishøj Kulturskole udstiller malerier i januar måned. Dødsannoncer. Hvor kære mor, mormor, farmor og oldemor Inge Marie Larsen, født den 28.6.1922, er stillesorget ind den 4.1.2012. Elsket og savnet familien. Bisættelsen har fundet sted. Stor tak til Ishøj Hjemmepleje og læge Marete Sværke. Janni Anna Petersen. Født den 2. februar 1941, død den 3. januar 2012. Bisættelsen finder sted for Hundige Kirke torsdag den 12. januar kl. 14. Min elskede mand, vor kære far, svigerfar og farfar, John Nielsen, født den 10.6.1935, er stillesorget ind efter lang tid sygdom den 8.1.2012. Lise, Jan, Susanne og Michael, bisættelsen har fundet sted. Vor kære far, svigerfar, farfar, morfar og oldefar Arne Christensen, tidligere graver ved Havdrup Kirke, 28. september 1911, sov stille ind den 9. januar 2012. Familien. Bisættelsen finder sted for Solrød Strandkirke lørdag den 14. januar kl. 10. Min elskede kone, min kære mor, Lisbeth Roland Jørgensen, født den 13. maj 1967, er stillesorget ind den 5. januar 2012. På familiens vegne, Mads og Leif, bisættelsen har fundet sted. Artikler fastklemt efter færdselsuheld. Mandag eftermiddag kl. 15.48 blev Ishøj Brandvæsen sendt ud til et færdselsuheld i krydset Ishøj Stationsvej og Ishøj Strandvej. Sammen med politiet kom Ishøj Brandvæsen ud til uheldet, hvor 2 biler var kørt sammen. En person i en af de 2 biler sad teknisk fastklemt. Ishøj Brandvæsen fik personen frigjort, og en ambulance kørte personen på skadestuen. HHX eller håndværker? Skal det være STX, HTX, HHX, HG
eller måske smed, elektriker eller beklædningshåndværker. Mulighederne er mange på CBH Vest. I den kommende tid vil skolens to afdelinger i Ishøj åbne dørene for en række åben hus arrangementer. Det er ekstra interessant på CBH Vest, for skolen er den eneste i Danmark, som udbyder alle tre gymnasieretninger under samme tag, og til dagligt har 1.500 gymnasieelever deres gang på henholdsvis STX, klassisk gymnasium, studentereksamen, HHX, handelsskole, højere handelseksamen og HTX, teknisk skole, højere teknisk eksamen på Vejlebrovej 65. I en anden af skolens bygninger på Vejlebrovej 45 holder erhvervsuddannelserne til. Her kan unge, som har hænderne skruet rigtigt på, blive smed, elektriker, beklædningshåndværker eller tandklinikassistent. Det er også her skolens HG-afdeling holder til. HG-uddannelsen er for unge, som gerne vil have en karriere inden for butik, kontor eller handel. Forældre velkomne. Direktør på CPH Vest, Eva Hoffmann Bang, ser frem til, at skolerne i januar og februar bliver fyldt med unge og deres forældre, som her kan møde elever, undervisere og ledere, samt opleve stemningen på de forskellige uddannelser. Det er vigtigt, at de unge får valgt rigtigt og kommer på en uddannelsesinstitution, hvor de kan falde godt til og komme godt i gang med uddannelsen, siger hun og fortsætter. Derfor er det et fint tilbud at kunne komme på besøg og både få noget at vide om uddannelserne og fornemme, hvordan studiemiljøet er. Og forældrene, der skal støtte de unge i det rette valg, har naturligvis også brug for at lære skolen at kende, så de ved, hvad der er for et sted, de sender deres børn hen. Åben husdatoerne på CPH Vest er for gymnasierne i Ishøj 16. januar og 9. februar kl. 19, for HTX, mens HHX kan besøges den 25. januar kl. 19. Endelig er der den 26. januar kl. 19 åben hus for STX-kandidater. Skal det til gengæld være erhvervsuddannelserne i nabobygningen på Vejlebrovej 45, hvor der blandt andet er HG, smed, elektriker, beklædning, tandlægeklinik, foregår det også den 26. januar kl. 19. Ishøj har indviet nyt foreningshus. Borgmester Ole Bjørstorp kunne ved en reception torsdag den 5. januar kl. 17 indvie det nye foreningshus på Vejlebrovej 45B, der kommer Ishøjs foreningsliv til gode. Op til åbningen har der været arbejdet hårdt i de sidste par måneder for at opbygge det, som er det tidligere 10. klasse center om til et møde- og aktivitetslokaler for nogle af Ishøjs mange foreninger. Vi har nok været i gang siden sommerferien. Stedet var jo blevet forladt, og der skulle ordnes gulve, males, købt møbler osv., fortæller Claus Helsø, der er fritidskonsulent i Ishøj Kommune. Men nu er ombygningen slut, og lokalerne stod i torsdags klar til at blive indtaget af næsten 20 foreninger og oplysningsforbund, der i fremtiden får hjemsted i det nye foreningshus. En mangfoldighed af aktiviteter. Da Ishøj Byråd vedtog retningslinjerne for brugen af foreningshuset Vejlebrovej 45B, var det ud for mottoet flest mulige foreninger skal have flest mulige aktiviteter, der kan sikre mangfoldighed og liv. Foreningerne består af alt fra en skakklub, der i øvrigt er eneste idrætsklub, pensionistforening, kulturforeninger, ligesom integrationsprojektet i tråd med verden, også har lagt billet ind. Claus Helsø ved, at der bliver mange om lokalerne, men det er kun godt. Det hele styres med nøglekort, så man kan kun komme ind, når man har tid. Men fordi der er så mange foreninger, bliver stedet brugt alle ugens dage, siger han. Det betyder, at foreningerne er fælles om at benytte de faciliteter, og der er ingen, der får ejerskab til et bestemt lokale. Det giver en fleksibilitet i brugen af huset, der ud over mødelokaler omfatter et mediecenter, et kreativt værksted, et bevægelseslokale samt kontorfaciliteter. Foreningerne får et stort ansvar. Der er ingen faste bedeller tilknyttet det nye foreningshus. Det betyder, at lokalerne stilles under brugerens beskyttelse, og de får derfor et stort ansvar for at passe på huset. Vi har lavet en husorden, som foreningerne har skrevet under på. Der bliver i øvrigt ført log, for vi kan se, hvem det kan være inde i huset. Hvis der er sket store skader, og vi kan dokumentere det, sender vi en regning. Men det er vores holdning, at det plejer at fungere fint. I forhold til, hvor mange tusind, der har adgang til lokalerne, sker der forbavsende lidt. Vi har i hvert fald tillid til, at foreningerne passer på tingene. De får også en slags ejerskab over dem, vurderer Claus Helsø. Lokalerne skal dermed efterlades i samme stand, som de blev modtaget, og man skal huske at låse efter sig. At Ishøj har et rigt og alsidigt foreningsliv, der hver dag
aktiverer mange tusinde borgere, værdsættes meget fra kommunens side, og det er også derfor, der stilles velfungerende faciliteter til rådighed for foreningerne. Det er en fantastisk chance, og vi er rigtig glade for, at vi kan tilbyde lokalerne, fastslår Claus Helsø. En gang om året vil der blive lavet lokalefordeling til foreningshuset. Mindreårige butikstyve. Københavns Vestegns Politi fortæller, at det fredag kl. 18.33 fik en anmeldelse om et butikstyveri på Ishøj Lille Torv. Politiet kørte til stedet, hvor to piger på 11 og 12 år fra henholdsvis Greve og Ishøj blev set stjæle kondomer og ødelægge flere pakker med kosmetik. De blev tilbageholdt efter kasselinjen. De sociale myndigheder og forældrene er blevet underrettet. Pigerne erkendte deres tyveri. Stærkt skolesamarbejde på Vestegnen. Det kan hurtigt blive en uoverskuelig jungle af ungdomsuddannelser, som 9. og 10. klasses elever bevæger sig ud i, når drømmeuddannelsen skal findes. Et stort flertal søger ind på en af de tre gymnasieretninger STX, HHX eller HTX, som alle udbydes på gymnasierne i Ishøj, CPH Vest. Men selvom det kan være et oplagt valg, er det ikke alle unge, der i første omgang bliver erklæret uddannelsesparate til en gymnasial uddannelse af deres klasselærer og vejleder. Nogle mangler for eksempel lige det sidste rent fagligt eller modenhedsmæssigt. Vil vise, han er klar. Forrige onsdag startede godt 90 folkeskoleelever fra Ishøj, Vallensbæk, Brøndby og Hvidovre på et afklaringsforløb på gymnasierne i Ishøj. Et forløb, som er arrangeret i samarbejde mellem CPH Vest og UU Syd, Ungdoms- og Uddannelsesvejledningen. Her skal de unge hver onsdag de næste i alt 6 uger undervises i 2 timer på et gymnasialt niveau, og dermed få en fornemmelse af det faglige niveau og hvad der kræves af dem på gymnasiet. For Runas Sytskiv, som går i 9. klasse på Vejleholmskolen i Ishøj, er det chancen for at bevise over for sig selv og sin klasselærer, at han er klar til at begynde på STX efter sommerferien. Jeg synes, det er en god mulighed for at blive erklæret egnet til gymnasiet. Min vejleder mener godt, at jeg vil kunne klare et optagelsesprøve til gymnasiet, men jeg er blevet erklæret ikke egnet af min lærer, som mener, at jeg mangler lidt modenhed. Med det her forløb kan jeg bevise, at jeg er gymnasieparat, hvis jeg kommer hver onsdag og laver mine lektier, så det har jeg tænkt mig at gøre, fastslår han. Vælg retning. Rektor på gymnasierne i Ishøj, Trine Nellemann, er glad for tiltaget, som kan give de unge en bedre forudsætning for at træffe det rigtige valg. Jo mere målrettet vejledning vi kan give den enkelte elev i 9. og 10. klasse, des lettere bliver det forhåbentlig for dem at træffe det rette valg om ungdomsuddannelse. Derfor er det nye samarbejde med gymnasial undervisning i dansk, engelsk og matematik et super initiativ for UU Syd. Vi håber, at den enkelte elev på den måde får bedre grundlag for at vælge mellem en gymnasial uddannelse eller en erhvervsuddannelse, og efterfølgende, om det er FX, er HTX, STX eller HHX, de vil starte på. Der er ansøgningsfrist til gymnasierne i midten af marts, og i januar og februar afholdes der orienteringsaftener på både HTX, STX og HHX på CPH Vest. Unge solister viser deres evner. Fredag den 6. og lørdag den 7. januar afholdt Ishøj Musikskole konkurrencen Øresunds Solist 2012 for landets store musikalske talenter på den danske side af sundet. Der deltog ca. 70 unge strygere og blæsere under 20 år, som hver især gav prøver på deres respektive klassiske instrumenter. Ved hver af de to konkurrencer udvælges 8 deltagere fra Danmark og 8 deltagere fra Sverige, som kommer med i semifinalen og finalen i årets Øresunds Solist. Jeg er meget tilfreds med, hvordan det er gået. Det vidner om en rigtig god base for videre udvikling. Det er store talenter, og vi har nu gennem årene haft flere, som nu rejser verden rundt som solister. De unge bliver rollemodeller og viser, at man kan, hvis man vil, siger Paul Rosenbaum, der er leder af Ishøj Kulturskole, som også driver MGK-linjen, der er en konservatorforberedende skole. Fremmer mulighederne. Med konkurrencen Øresunds Solist er Ishøj Kulturskole dermed med til at vise, at der stadigvæk findes unge, som har interesse for de klassiske instrumenter, mens landets musikskoler ellers konstaterer, at interessen for at spille på instrumenter som basun, klarinet, violin og lignende bliver stadig mindre. Det er rigtig godt, at de unge meget tidligt kommer ind i det at spille for hinanden og andre, og der er også et socialt element i det. Vi er med til at vende udviklingen på området, og det betyder også meget, at der er nogle, der kommer frem i musikken, fastslår Paul Rosenbaum.
Ved den danske konkurrence bliver følgende deltagere valgt til at gå videre. I aldersgruppen mellem 12 til 16 år var det 13-årige Carlo Janius Becker Lauritsen med trompet, Jonas Lyskær Frølund, som spiller klarinet og er 15 år, Rose Marie Tom Petersen med cello, som er 15 år, og 15-årige Kirse Vesterberg på violin. I aldersgruppen 17-20 år var det de 18-årige tvillinger Marie Steinå og Eva Steinå på oboe, som gik videre sammen med ligeledes 18-årige Amalie Kjeldgaard Christensen på violin og Josefine Weber Hansen på bratsch. 20 år. Dommerne professor Morten Søjden, solo-violinist Anne Søge Ivan, professor Niels Ole Bo Johansen og Henrik Switzer var enige om det meget høje musikalske niveau blandt de unge musikere. Den 21. januar holder svenskerne det tilsvarende konkurrence i Lunds kulturskoler, og her deltager lige så mange svenske unge. Her vælges også 8 vindere, og de mødes den 18. marts i Ishøj Kulturskoles nye koncertsal, hvor der vil være semifinaler og en finale, hvor der vælges årets 8 prismodtagere. Arrangementer. Aftenmatiné med The Rocking Ghosts. Ældre i bevægelse inviterer til aftenmatiné den 19. januar med The Rocking Ghosts, og pigtrådsmusikkens pæne drenge har før oplevet vinende kvinder ved scenekanten. The Rocking Ghosts spillede i sine unge dage på steder som Giraffen og Hit House og i mange klubber i provinsen, og gennembruddet for gruppen kom i 1965 med Belinda, der blev sunget af bandets John Andersen. Den lå højt placeret på den danske hitliste i 13 måneder og blev sendt ud i blandt andet Tyskland, USA og Japan. Oh What a Kiss i 1966-67 hittede bandet med Oh What a Kiss. Trommeslageren Svend Bo, navnet var med til at starte forløberen for The Rocking Ghosts, og han har sammen med Andersen sat sit eftertrykkelige præg på gruppen gennem hovedparten af de 40 år. Foruden de to tæller besætningen i dag, Jørgen Mühlbrandt, Niels Werner, Michael Eckhausen og Ole Trier. The Rocking Ghosts har gennem tiden også optrådt ved koncerter med kendte navne som The Rolling Stones, Herman's Hermits, The Swinging Blues Jeans, The Sputniks og Cliff Richard and the Shadows, og samtidig er det blevet til ikke færre end 11 albums. Billetter til aftenmatiné koster 250 kroner, medlemmer 200 kroner inklusive gebyrer og mad. Billetter sælges i Ishøj Kulturcafé via www.kulturcafe.dk og www.billetluen.dk. Styr på blodsukkeret. Har du en sød tand, tænker du for meget på mad, eller mangler du overskud i hverdagen? 18. januar kan du møde Sif Holst på Ishøj Bibliotek og høre om, hvordan et stabilt blodsukker kan skabe overskud i din hverdag. Måske fik du spist for meget julemad. Måske er dit nytårsforsæt at leve sundere, eller også er du bare træt af at være træt. Fortvivl ikke. Kom i stedet til et sanse- og oplevelsesorienteret foredrag om stabilt blodsukker, overskud i hverdagen, hvor Sif Holst, der i 2008 grundlagde firmaet Glædens Vitaminer Stabil Blodsukker, vil dele ud af sin viden om, hvorfor stabil blodsukker er livsnødvendigt. Hvilken forskel er der på, jeg vil ikke spise sukker, og jeg spiser komplekse kulhydrater, hvordan du får mere bevægelse ind i dagligdagen. I 2011 udgav Sif Holst bogen Stabil Blodsukker, Overskud i Hverdagen, Kost, Tanker, Bevægelse, som beskriver, hvordan kroppen bruger blodsukkeret, og hvordan det henholdsvis fremmer eller hæmmer et stabilt blodsukker. Billetter til foredraget Stabil Blodsukker, Overskud i Hverdagen, onsdag den 18. januar kl. 19, koster 25 kroner, inklusiv smagsprøver, og sælges på Ishøj Bibliotek. Læs mere om Sif Holst på www.stabilblodsukker.dk. Og hermed sluttede denne uges lydavis. Vi er tilbage igen i næste uge.